You let him fight this round. Barry here for the East Timor camp. But the Mary Palo, they are being the offensive. As a Mary Palo, the lyse of the two boxers, but the other, so Martin Kemel from USA. Det var en meget jævnbyrdig kamp. To af fugedommerne havde den uafgjort, og det betød, at kamplederen, og det er Raymond Balderøy fra Frankrig, ikke kunne gå igennem, at han havde Marvin Kemel om sig.